Ja, vi skal starte med at byde rigtig hjertelig velkommen til et nyt medlem her i gruppen. Det er Gud. Ja, goddag. Hej, Gud. Thor. Hej. Goddag, Gud. Buddha. Nå, ja, ja. Ja, Gud. Værsgo, er det sæt dig ned? Ja, tak. Just. Ups, det er så. Jeg kan selv! Ja. Selvfølgelig kan du det. Ja. Ja. Vil du starte med at fortælle lidt om dig selv? Ja, jeg hedder Gud. Kom alle sammen. Hej, Gud. Ja, hej. Ja, og jeg... Jeg styrer verden. Ja, og hvor... Vil du godt lade være med det? Hva? Ja, ja. Ja. Ingen problem. Hvordan går det så egentlig med det? Ja, det er svært. Mm. Der er altid problemer. Mm. Kan du måske prøve at sætte nogle ord på det? Ja, det tror jeg godt, jeg kan. Ikke så snart, at man sluppet af med alle freaksene og bandskabningerne, taber dyrene, ikke? Starter lortet jo forfra. Du skal måske lige forklare en gang over for gruppen. Ja. Jeg har slået alle ihjel med en oversvømmelse. Ja. Og dem, der var med i arken, de følte sig selvfølgelig særligt udvalgt og var taknemmelige, men deres børn, børnebørn. Det er som om 100.000 år efter, så har alle bare glemt, hvor sød man har været, ikke? Ja. Og hvordan får det dig til at føle? Ja, de skal straffes. Ja. Men nu er straffe ikke lige frem en følelse. Kan du prøve at beskrive det med en følelse? Straflyst. Følelsen af lyst til straf. Ja, men det er vel teknisk set en følelse. Det er bare som om, at der er brug for mere og mere straf hele tiden. Hvad er det, menneskerne gør, som gør, at de skal straffes hele tiden? Ja, lige nu, der bygger de for eksempel, ikke? Så bygger de et højt tårn op til himlen. Hvad fanden ligner det, ikke? Så skal jeg til at smadre det tårn lige i hovedet på dem, ikke? Men det er vel meget nærliggende at bygge i højden, når der lige har været oversvømmet. Men det er det, de skal, vel? De skal stole på mig! Ja. Bygge i højden. Det er som om, at de tror, at jeg er psykopat, ikke? Som om de tror, at jeg vil oversvømme hele verden. Igen. Ja. Mennesker, de skal bare teste med en hammer. Ja, mennesker, de skal nemlig straffes. Ellers så falder de en ting. Ja, men nogle mennesker skal jo lige guides lidt, ikke? Men hammer lige face! Sid ned, Thor. Nu skal vi lige høre, hvad Gud har at sige. Ja, problemet er, at de bare skal tro, ikke? Jo, men... Det kan jo være lidt svært at tro på dig, når du sidder heroppe. Det er jo svært at tro på noget, man ikke kan se. Men det er jo derfor, det hedder at tro, ikke? Fordi det er det, man skal. Man skal tro, ikke? Ellers så ville det jo hedde at se, ikke? Ja. Nu synes jeg lige, vi skal høre, hvad Buddha har at sige. Ja, jeg mener, at alle mennesker, de skal lære at elske selv dem, de hader, og hvis de ikke kan det, så er det også helt fint. Og det er spændende. Nej, det er jo ikke spændende. Hvis der er nogen, der hader, så skal de straffes. Hvis nogen slår ihjel? Ja, så er der straf. Du har selv slået en masse mennesker ihjel. Ja, men det er mine mennesker, ikke? Det er mig, der har lavet dem, ikke? Var du der måske dengang, jeg skabte verden? Hva? Ja, det er så lige det der med, hvem der skabte verden. Ja, den er lavet af Ymers krop. Jeg ved da, jeg har skabt verden. Hør, hvad jeg siger, Ymers krop! Prøv nu at lytte. Hvorfor skal jeg lytte? I siger kun dumme ting. Jeg skabte verden. Prøv nu at se, hvis vi ikke skændes, sammen kunne vi få en dejlig verden for alle. Skændes? Ja, vi kommer ingen vej, når vi ikke lytter. Men det er jo sådan, verden skal regeres. Ja. Ja, de skal jo skændes. De skal jo også være uvenner. Nej, jeg mener, vi skal arbejde sammen. Ja, det er lige præcis det, de ikke skal. Hvis de ikke lytter, kommer de op og slås. Ja. Og hvis de kommer op og slås, så kan de jo ikke slå sig sammen, vel? Jeg fatter ikke en høvl af, hvad det er, I siger. Nej, du fatter pudsigt nok ingenting, Thor. Som havet kun har én smag, smagen af salt. Hvad er det, du siger? Det fatter mig ikke et pluk af. Det er som dit helt eget lille sprog, ikke? Nu skal vi lige tilbage på sporet en gang. Hvis de bare var lige så dårlige til at tale sammen som os, så var der jo styr på dem. Det er som om, at du slet ikke er glad for at være med i gruppen mere. Jo, det er da en super gruppe, du har samlet her.
Det er bare som om, jeg ikke rigtig har behov for gruppen længere, ikke? Hvad var det, du sagde? Du sagde, at de skulle have en, de kunne se, ikke? Ja. Ja, fint. Så deler jeg dem ind i mindre grupper, og så med en mellemleder til at herske over hver gruppe og stå for det praktiske arbejde. Hver gruppe får sit sprog. De skal jo have brug for mig, fordi de er bange for hinanden. Og jeg er jo ikke nødt til at smadre det tårn, hvis de bare kan smadre tårnet selv. Nå, jeg har engang stjålet en hollybar. Ja, men det er ikke det, det handler om. Jo, for så er jeg stjålet for nej, alle. Nej, fordi Gud, han vil skide på hollybar. Forstår du det? Nu handler det om at give noget med et rent sind. Ikke? Forstår du det? Nej. Nå, det havde jeg virkelig håbet, du gjorde. Ja. Abel, han giver for at give og ikke for at få noget igen. Ikke? Ja. Et rent sind. Ja. Han giver med et rent sind. Det er dit stikord. Ja. Ja. Super. Så derfor har vi taget en gave med til en, der er som en bror for os. Ja, det er lige min gave. Min gave er lige her. Okay, min gave her. Må jeg ikke godt starte med at give min gave? Jeg vil faktisk rigtig, rigtig gerne give min gave først. Jamen, det er fordi min gave er til en, som er her i aften. Ja, og det er min gave sjovt nok også. Må jeg godt give min gave først? Du kører først, jeg kører lige bagefter. Godt. Min gave er til, hvad hedder du hernede? Michael. Min gave er til Michael. Michael, han virker som en rigtig rar menneske. Han sidder og smiler i hele hovedet, og du kom 20:08. Det er fin tid, når man skal tale og løje med dig. Michael virker som en rigtig, rigtig godt publikum. Skal vi ikke give Michael en kæmpe stor hånd for det? Hvem er din gave til? Den er også til Michael. Ej, hvor pudsigt, fordi... Nej, sgu da ikke pudsigt, vel? Når vi har aftalt at tage en gave med til hinanden, så har jeg sgu da ikke taget noget med til Michael, vel? Det er bare, fordi Michael... Fucking Michael, mand! Tror du, jeg er træt af at høre Michael nu, hva? Ja. Tror du det? Ja. Hva? Ja. Prøv at høre, Det må du kraftigt undskylde. Hvad fanden regner du med? Det må du fandme undskylde. Jeg vidste ikke, det var sådan her. Det er jeg fandme ked af. Jeg havde ingen anelse om, det var sådan her, det hang sammen. Jeg vil skide gerne have din gave. Ja, klart, du vil. Nå, men jeg skal nok blive oprigtig glad ja, for det. Ja, så du kan stå der, ikke? Med dit store, falske smil, ligesom du gør til din egen mormor. Nej, jeg lover, det her det bliver for hjertet. Prøv at sige, tusind tak, Jonathan. Det var enormt pænt af dig. Du er så latterlig, mand. Skal vi se, hvad du kunne have fået, hva'? Tusind tak, Jonathan. Det var enormt pænt af dig. Prøv at se her, jeg har købt en æselkæbe, fordi jeg synes, det var sjovt med historien, ikke? Tusind tak, Jonathan. Kæft for helvede, alt det her, det sker jo kun, fordi jeg er jaloux på Michael, ikke? Og det er den samme fejl, som Kain begår. For det er jo Gud, Kain er vred på. Og det er jo Gud, som Kain skal banke, ikke? Men man kan ikke banke Gud, og man kan ikke banke publikum. Det er jo ikke Rune, jeg skal slå ihjel, vel? Det er jo Michael, som jeg skal slå ihjel. Men Michael, han virker ærligt talt rimelig buff i det. Og så lader jeg bare det hele gå ud over trylletossen i stedet for.